Radikale Venstre. Partiet blev stiftet i Odense den 21. maj 1905, hvor 538 deltagere fra en række Venstres vælgerforening vedtog partiets navn, program og vedtægter. Radikale Venstre, altså Danmarks Socialliberale Parti, tidligere det Radikale Venstre i pressen, ofte blot de radikale, forkortet RV, R eller B, er et socialliberalt dansk politisk parti. Vi går ind for et stærkt og holdbar økonomi, en grøn forløber, altså et grønt miljø og reelt lige muligheder for alle. I vores partiprogram skal der være plads til alle. Vi skal kunne leve sammen i balance med vores natur, og vores løsninger på problemer skal ikke have negative sider og ikke være begrænsede. Socialliberalisme er en ideologi, der udspringer af liberalismen. Ideologien er et forsøg på at finde en tredje vej mellem liberalismens tro på det frie marked og socialismens idé om at lade staten overtage markedets rolle. Vi vil altid forsøge at komme med idéer til netop dine problemer. Stem på Radikale Venstre. Vi tror på fremtiden.